Jeg synes ikke, det er fair, at jeg tager en kone og to børn med til Danmark og får den ene datter udvist. Jeg synes, det er urimeligt, og jeg synes, det er unfair for en, som har tjent Danmark hele sit liv. Christian Thulesen Dahl, BT har dokumenteret en række sager, hvor børn af dansk udenlandske familier er blevet udvist af Danmark med den begrundelse, at de ikke på noget tidspunkt vil blive integreret. På trods af, at de rent faktisk allerede er integreret i foreningsliv, med sprog, i skole osv. Hvad mener du om den slags sager? Jeg har selvfølgelig fulgt med i en række af de sager, der har været beskrevet. Og jeg synes jo, som rigtig mange andre danskere også, at det kan virke mærkeligt, at der er børn, som jo virker til at begå sig fint, som får prædikatet, at de ikke er mulige at integrere i Danmark, og derfor bliver udvist. Det er klart, jeg kender jo ikke den fulde baggrund i sådan nogle enkeltsager, men det er klart, at vi er parat til at se på muligheden for eksempel at give ministeren en dispensationsmulighed. Så når der er nogle sådan helt vilde eksempler, hvor tingene skærer ud i forhold til, hvad der virker og logisk og rimeligt, at så vil der være mulighed for at give en opholdstilladelse. Gælder det også de sager, der allerede er kommet frem, altså hvor der er udenlandske børn, som i øjeblikket er udvist af Danmark? Ja, altså det diskuterer vi gerne med regeringen, om det er sådan, det kan gøres. Altså det, der er vigtigt selvfølgelig at understrege, det er, at nu har vi set BT's beskrivelser af de her sager, og de her, nogle af de her folk, der er impliceret, har jo stillet sig op og fortalt om deres sager. Vi kender jo ikke hele den sagsbehandling, der ligger til grund. Vi kender ikke sagerne til bunds, fordi det er ikke os, der sidder med sagerne. Og det er klart, derfor kan vi jo heller ikke sige bestemt om en bestemt sag, at den skal falde ud på en bestemt måde. Men vi kan jo sige, at vi som lovgiver vil være parat til at give ministeren en mulighed for at dispensere fra de generelle regler i nogle sager, hvor det virker helt forkert, det resultat, man ellers ville nå frem til. Så det er et udtryk for, at de egentlig har ramt de forkerte mennesker? Ja, altså man kan jo sige helt grundlæggende, at vi ved jo godt, hvor problemerne primært er i det danske samfund. Altså det er fra folk fra Nordafrika, fra Mellemøsten, der er kommet hertil igennem asylsystemet, familiesammenføringsreglerne. Det er jo dem, der har givet de her meget voldsomme udfordringer for det danske samfund, som vi døjer med i dag. Vi ved også godt, at der er mange mennesker fra de asiatiske lande, der er kommet til Danmark, som vi ikke finder udgør nogen særlig stor udfordring. Og derfor er det jo lettere, virker det jo lettere at få de mennesker integreret i det danske samfund. Så de skal ikke miste håbet, dem der nu er i udlandet, og håb på, at de kommer tilbage til Danmark? Nej, altså folk skal jo kæmpe for det, de har kært, han har sagt, det de gerne vil. Og så er det jo op til os at få indrettet reglerne, så i de situationer, hvor der bør være mulighed for, at man kan bo sammen i Danmark, at der er muligheden der, samtidig med, at vi altså holder fast generelt i de regler, vi ellers har, som sikrer Danmark imod en for stor indvandring. Jørgen Bonefeldt, du er stedfar til Trar, som er udvist af Danmark i øjeblikket. Ja. Du har lige spurgt Christian Thulesen Dahl, som har stor indflydelse på dansk udlændingepolitik, om han vil gøre noget for hendes sag. Fik du svar på det spørgsmål? Ja, jeg synes egentlig, at han kom med et fornuftigt svar. Jeg er selvfølgelig klar over, at han kan ikke give et entydigt svar på en enkelt sag i sådan en forum her, men den oplønning, han har gjort ved at sige, at man ser på de enkelte sager, så man rammer dem, man egentlig har til hensigt at ramme, og så dem, der kan og vil, jamen dem vil man egentlig gerne beholde i Danmark. Hvad gør I netop nu i forhold til Trar? Vi har jo så afvisningen kom fra Udlændingsstyrelsen, og den er så indgivet en klage til Udlændingenævnet, hvor vi forsøgte at få opsættende virkning, men den blev så afvist, og det betyder så, at inden for 6 eller 7 dage, så skulle hun så forlade landet. Og det er også en helt anden verden. Altså, de skal bruge 12 måneder til at kigge på en sag, og så får man 5-6 dage til at pakke kufferen og komme ud. Og det betyder, at så tror hun sidder i Hanoi nu. Hendes mor har været med hende derude, og vi har fået hende isoleret derude ved sin bedstemor. Og så følger hun lidt fjernundervisning via skolen, og samtidig har vi sat hende på noget tysk kursus derude, tysk og engelsk, så hun ligesom kan vedligeholde de ting og forøge sine kundskaber i specielt tysk, som er det, som er det sværeste sprog for hende lige nu. I har en klage liggende i Udlændingenævnet i øjeblikket. Har I håb om, at det går? De har I selvfølgelig, men har I stadigvæk håbet, at I har ikke mistet modet?
Nej, det har vi ikke. Vi mener, vi har en fornuftig sag også. Vi har en advokat på, som også mener, vi har en fornuftig sag. Så vi håber, at vi kan få familien samlet snart igen.